Det skete i de dage i november engang, hvor de første kataloger satte hyggen i gang. Det er jul, det er cool, det er nu man hygger sig bedst. Det er juleball i Nisseland, familiernes fest. Med fornøjet glimt i øjet trækker folk i vintertøjet til den årlige folkevandring op og ned og strøget. Her bliver handlet pakket ind, og der bliver købt og solgt. Tyskene snød i næsen, det er pissekoldt. Det er vinter, man forventer vælge kulde og sne. Og det er da klart, at sådan sagde man kommer bag på DSB. Ingen brøvler, de forsvorer, det er de helt sikre på. Men med den første rim på sporet går møllen i stå. Folk de tripper skælder ud og ser på deres ur og sparker efter invalider ynkelige dur. Der er intet, man kan gøre. De suger buschauffør og gør det svært at praktisere. For julehumør, gå så tilbage for helvede, råber støren hast. Men det er jul, det er cool, det er nu man hygger sig bedst. Det er jul, det er cool. Graner lige og kasser. Der er mænd, der sælger juletræer på alle åbne pladser. 12 bevægelige nisser og en sort mekanisk kat i et vindue ud mod strøget trækker flere tusind vand. Kulørte gavepakker i kulørte juleposer. Sælger Bilka, Irma i alle landets bruser. Er der ægte julestemning og gratis brunkager. Der er hylder fyldt med hygge, der er hygge på lager. Og hos damerne i Ilum kan man få det, som man vil. Kontant eller på konto, her skal prisen lægges til. De smiler og flinke mest på fruerne i minke og giver gode råd om alt for sex og undertøj til sminke. Og vi andre fattige røv, vi kan gå i dalvalg. Der er damerne så flinke, at de smiler pænt til alle. Der er en masse tøjkasser, der er helt sikkert passer. Det er jul, det er cool. Graner lige kasser. Det er jul, det er cool. Kig der lidt omkring. 15.000 mennesker i magasin. De har våde lædersko, de har halster klæder på. De har overfrakker, gavepakker, masser de skal nå. Men de hygger sig. Selvfølgelig gør de det. Plastikstjerner, plastikgræner, plastiksne. Sætter stemning i systemet. Det er så nemt, når noget problem at købe julestuens julesæt med fire fine cremer eller sukkerkrukker, pyntedukker, pæmmerdæn og ganske smuk. Sød selv med pop, trækker glas og øl og blukker fra en skjul. Højtaler installation. Et barn er født i Bethlehem i Hammernor version. Traditionsbundne folk i traditionernes land, så vi hygger os. Lige så fedt vi kan, og det er særligt uundværligt, det er magasin. Det er jul, det er cool. Kig dig lidt omkring. Det er jul, det er cool, cirka tiden den går. Der er intet lavet om siden sidste år. Det er det samme ting vi spiser, det er det samme ting vi laver, det samme ting i tv, det samme med julegaver. Samme pengeproblem, det er dyrt og hårdt, udelukkende overtrukne kontokort. Overdreven frås med familie og med venner, som vidtigheden klares med en ulandskalender. Det er julefrokosttid, traditionsbinderi, sprutkørsel, utroskab og madsvineri. Vi har prøvet det før, vi ved præcis hvad der sker. Slankekur i januar, alt det der. Det er snyd, men der er lang tid til næste år. Det er jul, det er cool, sikkert tiden den går.